Den næste kortfilm fra sommeren 1975 er optaget forskellige steder i lokalområdet omkring Lyngby. Der er lidt fra Sorgenfri Slot ude på Kongevejen, og det var mens der stadigvæk var gardister, altså livgarden stadigvæk gik vagt derude. Der er lidt fra Brede, og der er lidt fra min mormor Rosa fra hendes terrasse, hvor hun jo altid havde mange blomster ved sin lejlighed på Sorgenfri Gårdsvej nummer 48 i stuen. Og der er lidt fra Dyrehavsparken. Så her kommer en film lidt blandet fra lokalområdet sommeren 1975.